Nu er det snart stå. Hvorfor kommer jeg ind? Og kaffe. Hvad vil ham? Ja, det var jo meget stærkere end Karla. Ja, hun kan bare helt redde eller noget. Nå, så slapper hun jo på et bøjt. Ej, det er det. Emil, lad være med at komme herovre. Mor, det er sejt. Det er en sejt dansefar. Når hun er sød, hun ligger den så ned til. Nå. Og så er der også lyst en to grøntsager til dig, som er lidt. Jeg kan næsten ikke gå. Ej, far tænkte, at det var omvendt, og de kom til at lave børn. Så pigen var en dreng, og drengen var en pige.